Thomas, der venter et lokalopgør mod Vejle på søndag. Hvordan forbereder I jer til den kamp? Vi forbereder os selvfølgelig rigtig hårdt op på træningsbanen. Vi har snakket om, at nu skal der virkelig gives en skalle, når vi spiller kamp. Vi kan huske fra træningskampen mod Vejle ude i Ingum, at der blev der virkelig gået til vaflerne. Så det skal vi selvfølgelig stoppe imod. Og så arbejder vi selvfølgelig på rent defensiv, at der skal vi lukke færre mål ind. Og det håber vi selvfølgelig på, at det kan vi se på søndag, at vi arbejder med på træningsbanen. Er det det defensive, du har lagt vægt på her i ugens løb? Ja, det er det. Vi skal se, hvordan vi kan få samlet tingene, og et hus det skal bygges med fundamentet først, og det er defensiven, så derfor har vi arbejdet mest med det defensive. Vi forventer nogle flere tilskuere på søndag. Kan det give lidt ekstra krydderi til intensiteten? Ja, det er jeg helt sikker på. Alle dem, der så træningskampen mod Vejle her i sommer, der tænker jeg godt nok, at der bliver godt nok gået til stålet, men altså, der er en masse spillere, der har spillet i Vejle, og de kender hinanden, så der er ikke nogen, der vil tabe den kamp, og det skal vi nok også se et Fredericia-hold, der vil komme ud og matche Vejle på søndag. Hvor var det, Fredericia står med sejren til sidst på søndag? Jamen den helt enkelt, det er jo altid, at vi scorer flere mål, og det skal vi selvfølgelig også tro på, at vi gør på søndag, men det er, at nu brænder vi rigtig meget for at få den sejr, og der vil vi rigtig gerne have over de røde fra Vejle.